Og velkommen til yoga med mig, Christina. I dag skal det handle om detox, så jeg har sat et lille detox-program sammen til dig. Tak fordi du abonnerer på min kanal, og hvis du ikke allerede gør det, så kan du gøre det lige her nede under på abonner-knappen. Og husk at trykke på klokken, så du får notifikationer hver gang jeg lægger en ny video op. Vi skal i gang med programmet, som handler om detox og udrensning. Og jeg tænker, det er en god idé sådan her efter en ferie, hvor jeg i hvert fald har spist for mange is. Så lad os komme i gang med det. Vi starter med at tage et par gode vejrtrækninger. Så. Du trækker vejret ind gennem næsen. Skuldrene op til ørerne. Tilbage. Puster ud. Skuldrene op til ørerne. Træk vejret godt ind. Pust ud, skuldrene ned. Træk vejret ind. Skuldrene helt op til ørerne. Tilbage. Pust ud. Igen. Op og tilbage og ned. Og puste ud den sidste gang. Skal vi have en sidebøjning, så du sætter din højre hånd i måtten, strækker venstre arm op i luften og kommer ud til siden. Træk vejret ind. Pust ud. Kom op til midten. Til venstre. Stræk højre arm op mod luftet. Venstre arm i måtten. Træk vejret ind. Pust ud. Kom op igen. Så trækker du vejret ind. Drejer mod højre. Sætter din venstre hånd på højre knæ. Drejer så langt du kan komme. Trækker vejret ind. Pust ud. Kom tilbage. Træk vejret ind. Drej mod venstre. Højre hånd på venstre knæ. Tilbage til midten. Pust ud. Tag en tur til. Drej mod højre. Venstre hånd på højre knæ. Og tilbage. Pust ud. Mod venstre. Højre hånd på venstre knæ. Træk vejret ind. Pust ud. Sidste gang. Til højre. Træk vejret ind. Pust ud. Træk vejret ind til venstre. Pust ud. Og lige frem. Skal ned på måtten på ryggen. Så skal vi op i skulderstand. Flytter jeg lige den her, så kan jeg nok ikke se, hvad jeg laver. Så du skal have fødderne op mod loftet. Og så stemmer du fra med dine hænder i måtten, trækker mavemusklerne sammen og løfter dig op. Fødderne op mod loftet. Hænderne på lænden. Og husk, at alle fingrene peger i samme retning, nemlig opad. Og her så kan du aflaste alle dine indre organer. Løfter eller fjerner presset fra dine ben et øjeblik. Får blodet til at rende den anden vej. Påvirker din skjoldbruskkirtel, den her øvelse, som er ansvarlig for din fordøjelse. Så skal vi ned i ploven, så du sætter din tær om bag ved hovedet. Så med strakte ben. Hvis du kan, så bøjer du dem bare. Lægger armene ned i måtten. Og her får du presset godt sammen i maven og får påvirket også din fordøjelse.
godt at komme af med alle tingene, og der ikke går forstoppelse i den. Tag nogle gode vejrtrækninger. Og hvis du synes, det presser meget på halsen, så prøv at se, om ikke du kan få vejrtrækning helt langt ned i maven. Måske kan du også mærke lidt i nakken her, hvis du har spændinger i nakken. Og så ruller du vivl for vivl hele vejen ned. Sætter fødderne i gulvet. Strækker benene. Så skal vi have en god modstilling til skulderstand og ploven, nemlig fisken. Vi vil lige få vendt den anden vej på halsen, så du lægger dine hænder ind under rumpetten med håndfladen i gulvet. Tommelfingrene møder hinanden. Laver sådan en lille forhøjning. Så presser du dine albuer ned i måtten og lægger hovedet tilbage. Kom op. Læg hovedet tilbage. Og lad bare hovedet svæve lidt over måtten. Du må gerne sådan lige kunne mærke, at måtten er der, men du må ikke sæt hovedet ned i måtten, så får du alt for stor belastning på din nakke. Træk vejret helt op i brystkassen. Tag hænderne ud. Og stræk lige skuldrene ned fra ørerne. Så skal vi have fjernet luften fra tarmene. Så du tager det højre ben og bøjer knæet. Tag fat om knæet. Sætter hovedet mod knæet, hvis du kan nå. Lægger hovedet ned. Lægger benet ned. Tager vi venstre knæ. Panden til knæet. Hovedet ned. Benet ned. Begge knæ bøjer du. Hovedet ind mod knæene. Trækker vejret ind igen. Lægger hovedet ned. Ud og benet ned. Træk vejret ind. Løft højre knæ. Pande mod knæ. Pust ud. Træk vejret ind. Læg hovedet ned. Pust ud. Læg benet ned. Træk vejret ind. Løft venstre. Pust ud. Løft. Pande mod knæ. Træk vejret ind. Læg hovedet ned. Pust ud. Læg benet ned. Og begge ben. Træk vejret ind. Pust ud. Pande mod knæ. Træk vejret ind, læg hovedet ned, pust ud, benene ned, tag en tur mere i dit eget tempo. Så skal vi op og sidde. Du strækker armene over bag ved hovedet. Løfter armene op mod loftet. Trækker vejret ind. Løfter overkroppen. Og hele vejen op. Puster ud. Armene op mod loftet. Og tag bare armene ned. Trækker igen armene op mod loftet. Puster, trækker vejret ind. Puster ud og se om du kan nå dine tæer med hænderne.
og læn dig frem over dine ben. Du presser maven frem her. Og din hals er parallel med dine ben. Træk vejret ind, rul op. Pust ud. Træk vejret ind, armene op mod hovedet, op over hovedet. Kom frem over benene. Prøv om du kan få fat i din tæer, eller så tager du fat, hvor du kan nå. Pres maven ned mod benene. Pust ud. Træk vejret ind, kom op. Armene op over hovedet. Pust ud, kom frem over benene. Sid her et øjeblik med din egen vejrtrækning. Og mærk, at du presser maven sammen her for at trykke på dine fordøjelsesorganer. Og stadigvæk har du halsen parallelt med dine ben. Ind og pust ud og kom op. Så er det blevet tid til afspænding, så du skal ned på ryggen på din botte. Og læg dig godt til rette. Mærk lige, om hovedet ligger, som det skal. Fødderne falder ud til siden. Du trækker lige skuldrene væk fra ørerne. Gør nakken lang. Finder en god stilling til dine hænder. Jeg kan godt lide at hvile på min lillefinger og ydersiden af hænderne. Og så mærker du bare din vejrtrækning. Det kan være, at du lukker øjnene. Og lad lige vejrtrækningen falde til ro. Og så kan vi prøve at følge sig her i en rytmisk vejrtrækning, hvor du trækker vejret ind, to, og ud, to, ind, to, og ud, to, ind, to, og ud, to. Maven løfter sig, maven sænker sig, maven løfter sig, maven sænker sig. Ind, to, ud, to. Og lad bare vejrtrækningen finde sin egen rytme. Og lad tankerne flyde frit. Lad være med at holde fast i dem, men send dem bare videre. Kom tilbage til din vejrtrækning. Mærk hele kroppen. Mærk hele kroppen i måtten. Mærk hele ryggen, baghovedet i måtten. Mærk numsen og lårene. Underbenene, hælene i måtten. Mærk måtten fra hæl til nakken. Mærk dine fødder.
benene. Numsen. Bækkenet. Ryggen og maven. Armene og hænderne. Hovedet. Dit ansigt. Kæben. Halsen. Brystet. Og mærk, hvordan din vejrtrækning flyder frit. Træk ny energi og nye gode ting ind med din indånding. Pust alt det gamle skidt og møg, dårlige tanker ud med din udånding. Fordøjelsen og udrensningen har så godt af, at vi trækker vejret godt og grundigt. Det er klart, det kan vi gøre hele tiden nogle gange, så drøner vi rundt og har en overfladisk vejrtrækning. Men det er godt at give sig tid til at trække vejret godt igennem hver eneste dag. Både af hensyn til vores detox og fordøjelse. Men også i forhold til at holde stress væk fra vores krop og sind. Vend tilbage til din vejrtrækning. Fokuser på vejrtrækningen. Husk, at maven skal blive større, når du trækker vejret ind, og mindre, når du puster ud. Kom stille og roligt op og sidde på din måde. Der står et sted, at forårbøjningen, som vi også har lavet i dag, den holder alle sygdomme væk. Prøv at tænke på det. Det er jo fantastisk. Tak for i dag. Tak fordi du var med, og tak fordi du kiggede med. Hvis du endnu ikke er abonnent, så kan du blive det ved at trykke lige her. Og du kan se flere videoer ved at trykke her. Og vi ses snart igen. Tak for i dag. Namaste.